Tryk det. Hello, King Soul. Det er meget sjovt, den snakker. Er tung, ikke? Tung. Det er okay. Håndtaget virker ret stabilt. Jeg tænkte faktisk bagefter, om vi skulle have bestilt lidt ekstra. Altså, om vi skulle have haft det der selv. Hello, King Soul. Sammen. Ja, nu gør det. Du kan finde en kontakt dernede et eller andet sted. Men det er selvfølgelig meget cool, så kan man lige se farverne af det der. Det siger lidt sjovt, som om der er et eller andet. Det er måske kun sådan, det siger. Det kan være, der ikke er luft nok. Nej, det er der. Jamen det, jeg tror, det er gummiet mod... det er gummiet, altså, indtil den lige har været udkørt, ikke? Du kan bare ikke komme til at køre stærkt før i morgen. Nej. Det reagerer meget godt. Den føles rar. Den føles meget fast i det. Er den hård? Sådan lidt blødere end regnbold, men Den føler sig jo helt hjemme. Den er noget stivere end 14'eren, den er. Please decelerate.